Velkommen til en ny serie på min kanal, det er Fortnite. Fortnite, det udkommer i dag. Jeg har så optaget videoen i går, men anyway, det udkommer i dag. Her mandag den, nej ikke mandag, tirsdag den 25. Undskyld. Inden vi går i gang, så vil jeg sige, at jeg har spillet lidt på spillet, og jeg har prøvet at sætte mig ind i nogle ting, der er virkelig, virkelig meget sat sig ind i. Så det bliver sådan lidt, jeg ved sgu ikke så meget om spillet, for at være helt ærlig. Men jeg håber, I kan lide at se med. Jeg glæder mig for til at spille det endnu mere. Jeg har spillet måske 4 timer, og jeg ved ikke, hvad det kommer til at byde på. Det er forskelligt hver eneste gang, det kommer på, hvilken mission jeg er kommet til. Og nogle gange er det bare mig selv, og andre gange så spiller jeg også med andre. Men jeg synes det bare, at vi skal hoppe ind i det, og måske bygge lidt på mit fort i dag, fordi det ligner lort. Og ja, det kunne godt se lidt pænt ud, skal vi ikke bare sige det? We might not want to do this alone. You'll need some supplies. Let me send some now. Supplies? Nice. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg får. Tak. Remember that defender we rescued? Defenders can help you protect the storm shield during combat. Let's add a defender now. Place the defender pad on a floor you've built. Okay, det venter vi lige med, fordi som I kan se, så ligner min base. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Så river lige alt det her ned. Og så bygger vi noget nyt. Som I kan se, kommer det lige til at tage noget tid. Så jeg vender tilbage lige om lidt, når jeg fælder hele min base ned. For lige at give en hurtig tur her, nu når jeg har fået bygget alt det her. Jeg har nok set en super lækker lille timelapse af, at jeg bygger alt det her. Det er, vi har lavet en stor front her, hvor der er 3 vinduer til at skyde fra. Vi har en defender til at stå heroppe. Vi har en hulens masse vægting. Vi har en dør til at komme ind, den er hernede. Og den er så dækket op af fælder, en på væggen der, og så 3 i loftet. De skal igennem den her, plus vi har et vindue at stå og skyde i. At skyde fra. Jeg tænker, det er okay sikkert. Der er selvfølgelig ikke så sikkert her i indgangen, som jeg egentlig havde håbet på, men det kommer. Jeg tænker, der skal nogle flere defenders op. Der, så har vi den anden side her. Der er også rimelig nemt at komme ind, men der er 2 vinduer til at skyde fra, og ellers en hulens masse væg og en hulens masse fælder. Så det er så min base sidder lige nu. Den er ikke super, super flot. Men jeg tænker, det kommer lige så stille. Det er første gang, han bygger sådan rigtigt. Nu kunne vi se, hvad jeg bygget før, og det var rent faktisk bare bygget efter tutorial, som jeg skulle. Nope. Som jeg skulle klare, og det synes jeg var lidt halvkedeligt. Så let's do this. Og det bliver så missionen for i dag, i den her episode. Nu skal vi se, hvordan det kommer til at gå, når vi expander vores shield. Skete der ikke noget? Nå, det er hvis jeg vil have andre ind. Searching for help. Går nok, hvis det er. Vi venter. Here we go. Shield power increasing. Så, nu sker der noget. Wave 1 og 3. Okay.
Wave 1. Nej. Exploder. Cooking with gas. Enemy close. Okay, jeg hopper ned her. Tager vi dem herude fra. They can't handle me. Kom så. Det er meget fedt hende deroppe, hun hjælper. Men hun hjælper da ikke særlig meget herude. Okay, det er svært det her. Jeg tænker hende der, hun skal ud på en platform, der er sådan lidt længere ude. På en eller anden måde. Out of ammo? Allerede? Det kan jeg ikke lige hjælpe dig med. Uæh, lag spike. Er vi en, der har joinet mig? Okay, det er fedt, hvis jeg kan få noget hjælp. Det vil være helt fint. Okay, de her, det er faktisk næsten det sværeste i spillet. Det er faktisk næsten sværere end missionerne, det her. Så det er okay. Virkelig, hun mange. Hun bliver nøjet at blive rigtig træt af, hvis hun skal med ammo hele vejen igennem. Døj. Okay, kører vi det nye våben her. We have a break in the action. Det var wave 1. Another wave coming soon. Og de kommer sådan lidt fra alle sider. Prøv lige at se om hun har noget, om jeg kan give hende noget ammo hende derop. Måske jeg har lidt flere døre i det her hus. No ammo. Winded. Hvordan giver jeg hende noget ammo så? Det ved jeg sgu ikke. Det må lige vente. Jeg holder skansen heroppe fra. Mens Coconut Yo-Yo. Det vil jeg til gengæld gerne se, hvordan man er jo med Coconut. Han står dernede. Lad være med at skyde på min væg. Uh-oh. Kom lige tæt nok på den. Altså på en måde kunne man jo bare bygge nogle tårn rundt omkring, men det var jo ikke at bygge dem. Man kunne jo ikke engang bygge dem sådan lige op af her, fordi... Ja, så kunne du stå ude midt i suppen, så tænker jeg, at de går derhen. Eller bygge en labyrint af fælder. Det tror jeg, der er mange, der gør. En helt bande af dem. Ja, det kan vi godt lide klare det inden her. Okay, vi skal ned og have noget rigtig action hernede. Så. Charge. Ouch.
Men så faktisk ham den anden der, han er faktisk ninja. Jeg er ikke helt sikker. Det gør ondt på en skjold, det her. Det er jeg ikke så glad for. Det er måske. Og så reload, det er skidt. Det var en dårlig idé, jeg gik hernede. Ej! Nå. Break in the action. Okay, jeg ser lige, om jeg ikke kan komme op og give hende der noget ammo, fordi hun hjælper trods alt en lille smule. Jeg tror, fordi jeg skal smide det til hende på en af 13 sekunder. Hallo? Give me a break. Ammo. Nej. Ammo, hvad er det, hun skal bruge? Er det, hun skal bruge? Sådan. Det er meget fedt, der kom en ind og hjælp, fordi jeg tror godt nok ikke, jeg havde klaret den her selv. Det er veldig vant for at høve den her. Nej, han klarer sig vist. Næsten her, jo. Okay, det hjælper helt klart at skyde dem i hovedet, men mit aim er, er lige så dårligt som... Ja, det kan slet ikke sammenligne med. Der findes ikke noget, der er så dårligt, tror jeg. Jeg burde faktisk stå dernede, så jeg kunne bruge hende som sådan en backup. De nederen, de kaster med deres hoveder, de der. Åh, hun er efter. Det er ikke så godt i en storm. Hey, I'll kill you. Drop that husk. Hey, der er sådan en med det der dumme hoved. Hende, der kan kaste med sit hoved. Kan hun ikke? Kom da. Ej, der kommer mange her. Der kommer mange nu. Ikke flere kugler. Jeg tager lidt anden vunge her. Hvordan? Ej, heller ikke der. Det er ikke så godt. Det har jeg ikke lige crash på. Jeg tror, det er det, man skal bruge de der 14 sekunder, man har til at gøre klar til. Det er til at lave skud. Et minut endnu. Det kan jeg lige sagt. No problemo. Au. Oh. Hey, du kom lige lidt for langt op. Are you serious? Getting reports that your fort has uninvited guests. Go 86 them. Nej. Det er ikke noget, man skal ryge ud. Sådan. Han holder den meget godt dernede, må jeg sige. Jeg håber, han får en medalje. Jeg tænker, han har bare flæs. Det er noget, han bare skal smide en masse her lige forbi. Sådan. Men det der sker, det er at hver gang du klarer sådan en af de her, du skal klare en masse missioner, og så skal du klare de her missioner, hvor du udvider dit skjold. Sådan, jeg fik det hele af dig. Ej, hvor er jeg god. Det giver en high five til mig selv. Men de her missioner, der gælder dig om at udvide sit skjold, og det gør så, at I kan se min base, The Man Cave, som også er mit rum her. Hvis I har fulgt med min kanal, så hedder det min main cave. Anyway, man udvider sit skjold, og så får du mere plads, og derved kommer du længere og længere ud på kortet. Og det er sådan set bare det går ud på. Nu får jeg et loot chest her. Jeg skal se, om jeg ikke får... Jeg har haft level 4, det er det højeste, jeg har haft. Det bliver ikke højere end det. Det er også godt nok. Nu skal vi også se mit loot, inden jeg afslutter afsnittet for den her gang. Åben loot box. Der var XP og... Pinatas. Alt det lame. Pinatas. I did some thinking. Og vi har fået nogle V-coins. I got a little carried away back there. Great work as usual. Sådan.
Lad os se det her loot. One of the survivors wanted to talk to you. Lad os se, hvad vi fik. Oh yeah. You got the goods. Hykse og noget andet. Patrol ward. Power driver. Og rare assault schematic. Jeg vil helst have det, jeg er ikke så god sniper. Klik. Åh, det er fedt lavet det her. Så fik vi også den. Founders coins. Nice. Og det er ikke kun én lama. Vi har flere. Det kan jeg godt lide. Jeg har så fået den her gang. Så kan man spole op her. Fik to survivors mere. Er det? Jo. Nice. Og vi har flere? Ej, det er godt. Jeg tror, det er nogen fra tidligere. Smask. Så er vi her. Survivor, Hero XP og Schematic XP. Og så kan man købe nogen, men jeg sparer sammen til den der. Jeg når nok ikke lige til den pris, men så tager vi den derfra. Men det bliver simpelthen det første afsnit af Fortnite. Jeg ved ikke lige, hvornår næste kommer ud. Jeg har ikke lige nogen planer om, jeg skal lave et afsnit hver eneste dag på det her spil, fordi det tager alligevel lidt tid at optage og klippe og sådan noget. Men jeg håber, I kunne lide at smide. Hvis I kunne det, så var rigtig gerne stikke den video like og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Så kan I se meget mere Fortnite om, hvad der nu ellers er på min kanal. Ha' det fantastisk. Til vi ses igen næste gang.